Okay. Du er klar, Mathias? Jeg er klar. Nu bliver det alvor. Nu bliver det alvor, ja. Brunsviger. Rigtigt sagt? Ja, det er rigtigt. Eller kanelsnegl? Det må være brunsviger. Kevin De Bruyne eller Iniesta? Iniesta. To assist eller et mål? Et mål. Perfekt dribling eller perfekt aflevering? Perfekt aflevering. PlayStation eller film? Film. Genpres eller possession? Possession. FIFA eller Call of Duty? FIFA. Juicebrik eller Pepsi Max? Pepsi Max. Kommer den sværeste. Okay. Adele eller Taylor Swift? Taylor Swift. Bro, vi har en på Team Taylor her. Det er et lille hold, du får.